Nu kommer Bille Augusts ny film efter Bjarne B. Reuters bevægende roman. Skal vi ikke skride? Zappa. Du har ikke engang fået hår på pækken. Vi har hår i røven. Med Peter Reichardt, Morten Hoff, Adam Tønsberg og rovfisken Zappa i hovedrollerne. De hænger damerne op i en trapet med hovedet nedad, så patterne står lige ud i luften. Så vender de bare billedet om bagefter. Zappa. Vi skal lidt sprudt til nytårsaften. En film om at være stærk nok til at stå alene. Det er alt det senere, vi æder. Du kommer sgu da nytårsaften, ikke? Det bliver kun os fire. Måske nogle kællinger, jeg skal slippe med. Bjørn! Bjørn! En film om drengestreger, der bliver til vold og hærværk. Jeg synes, du skal vælge dit selskab med lidt større omhu. Ærligt talt, så er det der heller ikke noget for dig. Zappa. En film om at prøve det hele første gang. På vej mod de voksnes verden. En verden, der ikke tager imod. Tag en kolde skulder. Melone Lindorff. Solbjørg Højfeldt. Luk nu op, Stine. Vær venlig at lukke den dør. Arne Hansen. Hun har siddet derinde i over en time. Og Jens Okking, som forældrene, der gør sig umage. Skal der fære en regn med til folk, knægt? En gang imellem. Ulla her! Ulla. Uden at ane, hvad der egentlig foregår. Zappa. En film, der starter som en hemmelig hvisken og ender i et skrig. Hvordan går det, Beat? Kan du virkelig ikke høre, hvem det er? Jeg gider ikke det her mere. Hvad gider du ikke? Jeg gider ikke komme sammen med dig mere. Hvad du? Zappa. En film, der rammer dig lige i hjertet.